Janne Jørgensen, du er lige kommet hjem fra Kina for en lille uges tid siden, hvor du lavede dit helt store internationale gennembrud. Og nu er du tilbage her i Aarhus og skulle spille ligakamp. Men du taber faktisk i dag i 3 sæt. Kan du ikke fortælle dig om, hvordan det er at komme hjem til Danmark efter så stor en oplevelse? Jo, det er klart, den fylder rigtig meget turneringen i sidste uge. Og jeg har måske ikke haft tankerne helt det rigtige sted i forhold til, hvad jeg burde. Jeg har måske tænkt lidt for meget på sidste uge og tænkt lidt for meget på, hvad der venter her i næste uge. Det er noget, jeg skal blive bedre til, og det er igen det der også, jeg har snakket meget om, når jeg har udtalt mig, at det er med at være mere stabil for mit vedkommende. Og hvis ikke jeg spiller, når ikke jeg spiller bedre end i dag, så er Scott rigtig farlig, og han får snøret sækken, og ja, det var ikke godt nok. Du vinder jo faktisk første sæt kæmpe stort. Hvad tænker du lige der? Jamen det får jeg måske nok lidt for nemt. Anden sæt bliver lidt mere lige og lidt mere normalt, hvis man kan sige det sådan. Jeg fører ind i 2019 og har egentlig en chance for at lukke den, men da jeg så ikke får lukket den, der er det svært at komme op igen mentalt. Hvis nu jeg havde fokuseret lidt mere på kampen i dag, og måske havde brugt lidt flere kræfter på det, så kunne det godt være, at jeg havde lukket den. Men ja, sådan gik det ikke i dag. Og nu har I så lige vundet kampen her i Golden Set. Hvad betyder det for holdet her i Aarhus? Jamen, det er super vigtigt. Så længe holdet vinder, så kan jeg kun være tilfreds. Selvfølgelig er jeg rigtig ærgerlig over, at jeg ikke kunne vinde selv i dag og give dem en 4-2 sejr. Men når det ikke skulle være mere end det, så er det rigtig positivt, at resten af holdet kæmper og tager sejren. Super. I næste uge gælder det Superseriefinalerne. Hvornår tager du afsted? Jeg tager afsted på søndag. Jeg har lige en ekstra dag mere end de andre, og så håber jeg, at jeg kan få clearet hovedet og få styr på tankerne og lysten til at spille, og ja, så bliver det fedt at komme ud og spille finalen. Held og lykke. Yes. Tak.